Har du børn, eller er du selv af en legesyg natur, ja, så kender du også det, der hedder World of Warcraft. Og til resten af jer, der kan jeg fortælle, at der her er tale om et computerspil, og ikke bare hvilket som helst computerspil. Her har vi at gøre med et fænomen så populært, at det kan få folk til at stå i kø midt om natten, bare for at få fat i den seneste version. Inde i det lille, aflukkede baglokale gemmer det sig. Fantasispillet World of Warcraft, der fra midnat sælges i en ny udgave. Butikker landet over forventer, at op mod 40.000 danskere vil stå i kø i timevis. Og det er der en særlig grund til. Man kan spille sammen med alle dem mennesker, man gerne vil. Altså, det synes jeg er helt fantastisk. Og jeg bliver draget ind i spillet hver eneste gang, jeg spiller det. Jeg synes, ja, jeg er næsten forelsket i spillet, så man kan sige det på en måde. Kasper Vestberg tilbringer dagligt 10 timer i selskab med orker og elver i spillets middelalderverden. Og det er nemt at blive afhængig. Når man først har prøvet det en gang, så er det for manges vedkommende, så hænger man ved i det, fordi at man kan lave sin egen karakter. Man kan egentlig styre sig selv. Det er et lille liv, man har derinde. Det liv leves også på netcaféen Boomtown, der har ekstraordinært åbent hele natten. Glæder du dig? Meget. Ligesom et lille barn til juleaften, kan ikke vente. Med den nye udgave kan spillere kæmpe sig op på 80 niveauer mod 70 førhen. Og det er noget af en udfordring. Skal du på arbejde i morgen? Nej, det skal jeg ikke. Jeg er fri resten af ugen og i næste. Af samme grund? Ja. Måske ikke helt den årsag, jeg sagde til chefen, men... På verdensplan er der 11 millioner aktive spillere af WoW, som det kaldes.